Der er kommet ekstra luft i husholdningsbudgettet for 47 danske atleter, som kæmper for at kvalificere sig til OL i 2020. Yderligere 12 millioner kroner skal frem mod OL i 2020 nemlig komme danske atleter med resultatpotentiale til gode, hvilket vil sige, at Team Danmark og Danmarks Idrætsforbund vurderer, at man kan nå en top 8 placering. I stedet for at arbejde langt over 37 timer om ugen, så kan jeg nu komme lidt ned i tid og fokusere på at træne mere uden at stresse for meget. Læs også, ny dansk verdensmester på hjemmebane i en udebanedisciplin OL-medaljetagere som Sara Slott Petersen og Pernille Blomme er blandt modtagerne, men også andre tidligere OL-deltagere kommer til at modtage det økonomiske rygstød, som Salling Fondene og Kirk BAS har doneret til Team Danmark og Danmarks Idrætsforbund. Administrerende direktør hos Danmarks Idrætsforbund, Morten Mølholm Hansen, udtaler i en pressemeddelelse, at donationen kan være med til at bane vejen for medaljer. Donationen betyder, at vores atleter får tid og overskud til at fokusere på det vigtige, nemlig at udvikle deres sportslige talenter. Den direkte støtte til atleterne betyder, at de ikke skal bekymre sig over, hvordan de får pengene til at række i hverdagen. Vi glæder os til at se, hvordan støtte som denne kan bane vej i kampen for medaljer, siger Morten Mølholm. Mindre stress og mere træning. En af modtagerne er dressurrytter Katharina Dufour, der ved OL i Rio i 2016 fik sit internationale gennembrud, og siden da har slået sit navn fast i verdenstoppen. Det er dog ikke noget, man bliver rig af, og derfor falder hjælpen fra Team Danmark og Danmarks Idrætsforbund på et tørt sted. Læs også. Realistisk Sara Slott efter ny skade. Mit DM-forsvar er i fare. Det er perfekt timing frem mod næste OL, siger Katharina Dufour. Jeg har skiftet træner i december, og det har den konsekvens, fordi han kommer fra Tyskland, at mine træningsomkostninger er blevet væsentligt højere. At jeg nu får støtte betyder, at jeg væsentligt oftere kan flyve min træner til Danmark, og derudover kan jeg også tage på udlandsophold og træne med de bedste trænere i verden i flere uger eller måneder, siger Dufour, der samtidig kan skrue ned for de timer, hun hver uge bruger på arbejdet ved siden af træningen. Læs også, danske stafetkvinder slår 34 år gammel rekord, hele meningen med at få noget støtte er også, at jeg kan gå mindre på arbejde. I stedet for at arbejde langt over 37 timer om ugen, så kan jeg nu komme lidt ned i tid og fokusere på at træne mere uden at stresse for meget, siger Katharina Dufour. 10 forskellige idrætsgrene er repræsenteret på listen over udøvere. Du kan se dem alle herunder. Sejlsport Anne Marie Rindum, laser-radial, Christian Peter Lübeck, Necro, Ida Marie Bad Nielsen, 49FX, Jens Maj Hansen, 49FX, Jonas Var, 49, Katja Salsgaardsen, 49FX, Lin E. Asenhold Iversen, Necro, Iben Nielsby Christensen, 49FX, og Anne Julie Fokschyt, 49FX. Svømning Pernille Blomme, Rikke Møller Pedersen, Nye Ø Nielsen og Anton Ø Ibsen. Karate Katrine L. Pedersen. Ridning Katharina Dufour. Kajak Rene Holten, Emma Åstrand Jørgensen, kvindernes 4 kajak og K2 herrer. Roning Fie Udby Eriksen, Christina Julie Johansen, Hedvig Lærkeberg og Rasmussen, Julianne Rasmussen, LM2X og M4, Atletik Sara Slott Petersen, Skydning Jesper Hansen, Stine Nielsen og Rikke Mengelsen. Bueskydning Maja Jager. Cykling Kasper Folsas, Niklas Larsen, Frederik Rodenberg og Madsen,
Julius Graung af Art Johansen, Lasse Norman Hansen, Mathias Gribaum, Amalie Dideriksen, Trine Schmidt, Julie Lett og Simone Tetze Christensen.